En ting, der også er kommet frem, grusomme ting, der er kommet frem, det er godt, vi kan snakke om det. Ønsket om selvstændighed, ønsket om at være her i eget hus, at der nok forstå det for alle folk, der er i verden. Og den kamp fra Grønlands side har jo aldrig været nyt. Det er ikke lige sket i går. Det er ikke sket, da jeg holdt nytårstalen. Men tingene har udviklet sig den vej i rigtig, rigtig mange år. I hvert fald i mange årtier. Vi vil ikke være danskere. Vi vil ikke være amerikanere. Vi vil selvfølgelig være grønlændere. Og selvfølgelig er det den grønlandske folk, som bestemmer deres fremtid. Det tror jeg, der er en fælles forståelse for. Og at bygge frem til det, er også det, som alle burde have respekt for. Og selvfølgelig er mange ting, som der foregår i verden. Det er en foranderlig verden. For 3-4 år siden har vi nok ikke troet, at vi var her. Og de problemstillinger, vi har i dag, ikke var gældende. Har du været i kontakt med Donald Trump, den kommende amerikanske præsident? Nej, men vi er klar til at snakke sammen. Jeg tror, vi begge to er klar til at øge dialogen og række ud, og dermed også snakke om de ting, der samler os i den verden, vi lever i. USA er vores tætteste og nærmeste allierede, og fra vores side vil vi gøre alt, hvad vi kan for at fortsætte at have et tæt samarbejde. Vi skal stå sammen europæisk, og vi skal stå sammen transatlantisk. Og derfor er det sådan set også positivt med en stigende amerikansk interesse, hvad angår Grønland. Det er en interesse, der bliver større, men det er altså også en interesse, som på ingen måde er ny. Og når det så kommer til spørgsmålet om selvstændighed, så vil jeg gerne slå fast, at det er i vores øjne en beslutning, der starter og slutter i Nuuk og i Grønland. Grønland er grønlændernes, ingen andres. Muti, du har været meget klar i dine ord. Det er Grønland, der selv skal definere jeres fremtid.